mavemuskler. Der sidder sådan 2 små oppe i toppen. 4 forholdsvis store firkantede mavemuskler for det meste. Og så 2 meget aflange. Ligner det sådan nogle inderfileter fra en kylling. Aflange mavemuskler, der bliver tyndere nede i bunden. De fleste folk de har svært ved at få en 6 eller en 8-pack, fordi at de øverste de er svære at få gjort tydelige, det tager i hvert fald et stykke tid, og de nederste de er praktisk talt umulige at få tydelige. Fedt lander næsten altid på maven, og de sidste fedtprocenter de vil også ligge på maven. Og man skal enten have meget store mavemuskler, eller have en meget lav fedtprocent, for at have tydelige mavemuskler. Især de nederste mavemuskler. Så de nederste mavemuskler de er meget vigtige at træne. Specielt fordi at de nederste mavemuskler de også skaber en helt vildt god stabilitet i dine andre øvelser, som squat og dødeløft for eksempel. Du kan træne de nederste mavemuskler på flere forskellige måder. Ingen af dem er rare. De er alle sammen meget hårde og meget besværlige. Og sådan er det bare. Det er en hård muskel at skulle træne. Men den er en del af de 8 muskler, som der hedder 6-pack. Det er jo så 8 muskler, men den hedder 6-pack, fordi de fleste mennesker ikke kan få de 2 nederste med. Man træner for det meste de nederste mavemuskler ved at lave det, der hedder leg raises. Løfte benene, altså benløft, hvis man kan sige på den måde. Altså, du løfter dine ben fra jorden. Det kan du gøre enten med at ligge ned, slande armene ned sådan her, ligge med benene hernede, og løfte benene. Lige så snart du kommer herned, der er det de nederste mavemuskler, du bruger. Så løfter du benene. Du rammer aldrig jorden med benene, du har kun benene lige hurtigt 2-3 cm ned over jorden. Og så løfter du dem igen. En anden måde at gøre det på, det er, at i det du prøver at bevæge dine fødder op over dit hoved, der skal du have fat i dine nederste mavemuskler for at lave hele den bevægelse. Så som udvidelse på dine leg raises, din benløft, kan du løfte kroppen fra jorden, hvilket også er det nederste mavemuskler. Og sænk benene igen. Jo bedre du bliver, jo mere kan du køre den her ud i strakt, så langt du kan, eller holde den langsomt ned, så vidt muligt. Og det er de nederste mavemuskler på gulvet. Ligesom jeg blev på gulvet, løftede mine ben, så er de fleste træningscentre et stativ, hvor du kan enten sidde sådan her med armene og have benene lige ud i luften, eller stå med armene og hænge med benene i luften. Her gælder det samme princip. Du skal løfte benene. Igen samme princip med, at du kan udvide den og gøre det sværere for dig ved at få benene op mod dit hoved. Du kan lave flere forskellige. Du kan vælge at løfte knæene op i dit hoved, sådan her. Du kan tage det skridt videre og strække dine ben og løfte benene. Og du kan tage den lige skridtet videre og hive benene så langt du kan op mod dit hoved. Eller hvis du sidder inde der, det var ikke nederst med